Hell yeah, man! Så kunne vi være der. Hej og velkommen til den her video. I dag der har vi simpelthen sat os i hyggestuen via telefonen. Hvor er det Poul? Det er Lisi. Er du Lisi nede fra bageren? Jo, fra bageren. Nu undrer jeg sikkert og tænker, Albert, hvad fanden skal vi lave i dag? Det spørger jeg faktisk mig selv om hver dag. Albert, skal du lave dame, eller skal du lave et maleri? Albert, det her det er løgn. Det er simpelthen løgn. Nej, jeg kan læse jeres tanker. Ja, nu tænker I, what? Albert, hvordan kan du det? Jeg ved bare, hvad det er, I tænker, og det er fordi, I har gået ned og skrevet en kommentar. I dag har jeg nemlig tænkt mig at læse jeres kommentar. Jeg har computer med. Er vi klar til det? Roll that intro. Nå nej, Albert, du har jo ikke nogen intro. Jeg hopper ind på den første video, og jeg tror godt, I derude kan regne ud, hvad det er for en video. Ulla, og det skal være min favoritsmag. I gætter rigtigt. Yes, vi tjekker bare første kommentar her. Er vi klar til det? Jeg glæder mig til at se, hvad folk derude skriver, om de er glade, om de er sure, eller om de bare er nice. Der er en, der skriver her. Albert, vil du lave flere sange? Det er for Oliver. Selvfølgelig vil jeg det, Oliver. Kommer mange flere sange. Jeg laver i hvert fald flere sange, så at det er sagt. Det er sikkert. Skruller vi lige lidt videre. Oho. Okay, så har vi en for Renseren Hans. Kæft noget lort. Gal mand. Den er dårlig amatør. Valp. Ski. Bums. Ja. Jamen Hans. Altså, der ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal sige der. Amatør valp. Jeg vil lige sige en ting. Jeg er ikke en valp. Jeg har to hunde, men ingen af dem er valpe. Kom med Koko. Koko er faktisk ikke valp mere. Hun er 2 år. Og han skriver, at jeg er en skibums. Og det er jeg i hvert fald ikke. Jeg er rigtig dårlig til at stå på ski. Så der ved jeg, der tager du lidt fejl, Hans. Så tager min næste. Hvorfor en gammel dame? Jo. Altså, det er der rigtig mange, der har tænkt over. Albert, kan du lide ældre damer? Albert, hvorfor er hun så gammel? Albert, hun ligner en mand. Det er Ulla, mand. Slap nu af. Vi vil gerne lave lidt sjov ud af den her musikvideo. Og hvad sjovere er der end en ung fyr, der bliver forelsket i en gammel dame? Det er sgu da sjovt. Så er der en, der skriver. Det er Emil 06S. Det er ligesom sådan en iPhone 6S. Han hedder bare lige Emil. Den her sang er ikke til børn, Albert. Jeg anmelder dig til politiet, fordi den ikke er til børn. Og den flækker ens ører. Ja, altså, du anmelder mig bare til politiet. Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg har gjort galt, andet end at jeg har lavet en sang. Og det tror jeg ikke er noget problem. Du kan prøve at ringe til politiet og sige, hallo, der er en YouTuber, der har lavet en sang, hvor han synger om sådan noget med en dame, der skal rulle nogle kugler og sådan noget. Det kan man ikke. Så skriver Rapsøn her, Albert, hvor er du ond. Is har også følelser. Har du overhovedet spurgt isen, om den gad at være med? Nu kommer der noget sjovt. Like, hvis I synes, Albert er racist mod is. Altså, what the fuck? Hej Is, vil du være med i min musikvideo? Nej, altså det er da det mærkeligste. Så har vi en fra Sora Wolf. Først Hellerup, så emoji, og så den her fucking klamme sang. Stop med det. Og ved hvad? Dylan stopper aldrig. Prøv at høre. Jeg har den her holdning her. Jeg er så ligeglad, hvad I skriver. Eller jeg er ikke ligeglad, men du ved. Ting, der bare er fuldstændig ligegyldigt som. Så den her fucking klamme sang. Altså du ved, det giver ikke nogen mening. Fucking klamme sang. Sangen kan godt misforstås. Men hvem siger, at sangen er skrevet klam? Altså, den handler bare om mig, der spiser is. Og jeg får rullet nogle kugleis af søde Ulla. Det kan jeg ikke se noget problem i. Haters, you gonna hate. Skal vi lave en filausen? En potatoes gonna potate. Så tager vi næste. Det her, det altså, ham her, han har en teori. Og det kan være, I derude også har det. At Ulla, din mor, har hørt det fra nogen. Ikke for noget. Spørgsmål. Ja. Nu kommer vi til det. Mange har sikkert ventet på det her spørgsmål. Og kan vi ikke bare lige så godt få det sagt? Ulla er ikke min mor. Ulla er faktisk en sød dame, som vi castede. Det hedder Heidi. Skud til Heidi. Vi elsker dig, Heidi. Og det er ikke min mor. Det er Jakob, der har lavet musikvideoen, der kendte Ulla op fra Cirkus Højskolen. Der er også mange, der har sagt, havde ikke budget til en anden end hende. Og prøv at høre, Heidi er den mest perfekte. Jeg elsker dig, Heidi. Prøv at høre. Det er jo så godt lavet, og det passer perfekt ind i rollen. Nu skriver Peter Jørgen. Peter Jørgen, skal vi tage seriøst? Hallo, det er Peter Jørgen. Hvad så, Peter? Jeg har noget sjovt, du lige skal høre. Hvad fanden, Peter? Hvad er der? Jeg skriver det nu. Nu I mærke til, at jeg lavede den der stemme der. Der lyder ligesom ham der, hvor tærkelig knibe Silas. Skal det være hvidt eller farvet kridt? Sjovt, de to andre sange, Albert Dyrlund har lavet, handler delvist om, at han bliver afvist af piger på omkring hans alder. Men i sangen Ulla bliver han ikke afvist af den gamle dame. Så han er åbenbart held med de ældre, men alligevel en god sang. Ja, nogle er held i kærlighed. Jeg kan mærke, at folk de er spørgende, folk de er søgende, folk de vil have mere. Husk lige at smide et like, hvis I vil have en til video, hvor jeg læser nogle kommentarer. Jeg synes sgu det er meget grinerende. Og det er også dejligt så for at svare på jer fans derude. Eller kan du også se, at nogle af jer er ikke fans og meget sure og bare, du er dum. Nu går vi bare ind på en masse af mine videoer og tjekker nogle kommentarer. Den her kommentar. Jeg synes det er vildt, at Novo Plego har flere abonnenter end dig og Tony. Til trods, at der aldrig blevet uploadet et video på Novo Plego. Men jeg tror, det han mener, det er, at det er mærkeligt, at Novo Plego har flere abonnenter, når der ikke kommer videoer på den. Og det er jo ikke mærkeligt, fordi den har mig altså ligesom kæmpet op i 5 år. Okay, nu kan jeg godt mærke, at nu bliver det ret seriøst. Også Mads,
skriver nu. Er I klar? Hvad er klar derude? Hvorfor fuck i hed hule helvede laver fucking YouTubers fucking musik? De kan ikke finde ud af det. De ligger så meget fucking autotune på, at man ikke kan høre deres egen fucking lortestemme. Jeg har lige skidt min tarm ud i fucking toilettet. Og det eneste indvold, jeg har tilbage, er mine lunger og mit hjerte. Tak for fucking alt, Albert. Jeg dør højt sandsynligt nu. Det er ikke, altså du ved, og det gider jeg bare ikke, det der, at selvfølgelig kan YouTubers lave musik. Altså du ved, og jeg ser heller ikke mig selv som YouTuber, det vil jeg lige sige. Jo, jeg er YouTuber, men du ved, jeg ser mig bare selv som flere ting. Altså du ved, det er jo ikke bare sådan, hej, jeg laver YouTube-videoer. Nu er jeg YouTuber resten af mit liv, yay. Altså det kan da være om nogle år, Morten Mønster flytter til Thailand og laver kæmpe business derovre, sælger elefanter og sådan noget. Hvem ved, det er ked af, altså. Folk må lave musik, hvis de vil. Så har vi en fra Alexander her, der skriver, du ligner fedt muligt. Fy for helvede. Ja, den har så 36 likes, ikke? Så, hvorfor har du altid din grimme hat på? Det ved jeg ikke. Ej, du må fucking mærke. Det har jeg bare, altså. Jeg kan ikke gøre for det, mand. Jeg kan godt mærke, at vi kommer ud på et tidsspor nu. Skal jeg fucking sære min hat over, eller hvad? Nej. Slap af, selvfølgelig ser vi ikke min hat af. Jeg elsker alle mine hatte. Albert, hvor mange hatte har du? Jeg har 6 hatte. Du gør det skide godt, Albert. Yes, yes. I will find you, and I will hug you. Så er der en, der skriver her, at jeg er den eneste, der synes, han ligner en mongol, når han danser. Der er mange, der synes, jeg ligner en mongol, når jeg danser. Der er mange mongoler, der er nice, når de danser. Det vil jeg da sige. Og prøv at høre her. Der er sikkert nogle af jer, der sidder derude og tænker, wow, jeg danser faktisk grimmere end Albert. Det er fint nok. Bare man fyrer den af, bare man har det nice. Du skal ikke altid tænke på, at hey, de andre danser bedre, eller hey, der var ikke nogen, der gad danse med mig. Bare fyr den af. Ja, Bananer i pyjamas. På trappen er jeg klar. Du skal virkelig stoppe med at danse, Albert. For kæft, hvor ser det kikset af, kan du? Men din sang er virkelig nogle ørehænger. Keep it up. Tak for det. Jeg har heller ikke sagt, at jeg er prof danser. Altså, hvad tror folk? Altså, jeg siger jo heller ikke, at jeg er professionel sanger. Altså, jeg siger slet ikke, at jeg er god eller noget. Du ved, jeg giver den bare gas. Der er også mange folk, der har skrevet til mig. Hey, Albert, prøv lige at slappe af med at føle den så meget, når du synger. Hey, Albert, du er ikke sanger, du er fucking YouTuber. Prøv her. Altså, jeg føler bare for at lave musik. Ikke selvfølgelig må jeg det, hvis jeg har lyst til at lave. Det er da bare nice, der er så mange, der gider at høre min musik. Det er jeg så glad for. Det er derfor, jeg laver musik, fordi der er sikkert mange af jer derude, der tænker, wow, det er nice det her. Jeg slapper af. Jeg hygger mig. Jeg har det fucking nice til Alberts musik. Og du ved, det er det, jeg gerne vil ud med. At folk skal have det nice, og det håber jeg, at nogen af jer, der har det ude. Så er der selvfølgelig bare nogen, der bare hader den, men man kan ikke altid vinde. Ved I hvad, venner? Jeg tænker simpelthen, jeg lægger computeren nu. Vi har hygget og læst en masse kommentarer. Jeg har lyserøde sokker på, fordi det må jeg gerne. Jeg håber, mange af jer derude har fået jeres kommentarer med. Hvis ikke I har, så gå ned og skriv en ny kommentar. Så bare have det nice derude, vær mere kærlig i stedet for at være, du er fucking dårlig, du er grim. Vær lidt positiv. Jeg er da også positiv mod jer derude. Tak fordi I så med. Glæder jer til nogle nye videoer. Subscribe. Gør det hernede. Følg med, så kommer der nye videoer. Vi ses lige pludselig. Hej!